Nu har du mulighed for at se landets fængsler helt tæt på. Alle er velkomne, når vores kørende events truck slår dørene op. Vi byder på spændende, indsigtsrige og medrivende oplevelser for hele familien. Prøv kræfter som fængselsbetjent og test din dømmekraft i vores interaktive spil. Oplev, hvordan det er at være i en rigtig celle. Mød betjente fra dit lokalområde og se et rigtigt fængsel indefra i virtual reality. Få et unikt indblik i vores arbejde bag murene. Se, hvornår vi kommer til din by på enverdeninindenfor.dk.